Hele denne her uge har vi her i Netnyhederne forsøgt at komme tættere på det, der sker i Danmarks mest omtalte og måske mest urolige bydel, Nørrebro i København i disse dage. Men en af de historier, vi ikke har fortalt endnu i hvert fald, det er, at der lige nu er flere steder, hvor journalister og fotografer bliver truet og chikaneret, siger de, i en sådan grad, at flere er begyndt at bruge skudsikre veste. Andre nægter helt at arbejde på Nørrebro af hensyn til deres sikkerhed. Fotograf Thomas Sjørup på Nørrebrogade i dag. Han er ikke gammel, men gammel i går, med 18 års erfaring fra alverdens brandpunkter. Alligevel er han utryg, når han arbejder et bestemt sted i hovedstaden. Jeg vil hellere arbejde i Irak eller Afghanistan lige nu, end jeg vil arbejde på Nørrebro. Samme historie fortæller flere fotografer fra landsdækkende aviser, som TV2-nyhederne har været i kontakt med. Nogle nægter simpelthen at arbejde på Nørrebro, og andre er begyndt at bruge skudsikre veste, når de er på job i området ved Blågårds Plads i København. Altså, jeg har jo kollegaer, som har decideret fået bank, fået smadret deres udstyr, og sådan noget. Så det er en meget reel risiko. Og her på Politikken oplever de helt den samme problemstilling. Det er Blågårdsgade her. Ja, lige præcis. Så sent som i går oplevede Claus Bloch Thomsen, hvordan et interview blev afbrudt, og han blev truet. Jeg stod og snakkede med en, som jeg bare stillede nogle meget skyldige spørgsmål, man har lyst til at snakke med mig, inden vi overhovedet kom i gang med samtalen, kommer der en ret bistert udseende fyr, og som jeg træder ind lige foran mig og skubber ham væk, som jeg står og snakker med og bare siger til mig, vi har ikke noget at snakke om med dig. Bekymrende for en journalist, som gerne vil fortælle historier fra begge sider af bandekonflikten. Problemet er bare, at det skader dem deres egen sag, fordi at jeg kommer jo sådan set, fordi jeg gerne vil have deres version. Jeg vil jo gerne skrive i avisen, hvad det er, de fortæller mig. Men de unges holdning til medierne er slet ikke så underlig. Det siger en integrationskonsulent med 20 års erfaring på Nørrebro. Mange af dem har jo haft nederlag, siden de var ganske små af. Og det nederlag bliver jo konstant forstærket af mediernes fremstilling af dem. Og på et eller andet tidspunkt, så reagerer man. Og det er det, man ser nu. Spørger man imidlertid de mediefolk, vi snakkede med i dag, så insisterer de på at fortsætte dækningen af bandekonflikten, også på Nørrebro. For mit vedkommende, der rykker jeg ind, når politiet rykker ind, og jeg rykker ud igen, når de rykker ud af området. Fordi det er simpelthen ikke sikkert at være der alene. Vi tænker os måske lidt mere om, tager nogle større sikkerhedsforanstaltninger, end vi ellers ville have gjort, men vi holder ikke op med at rapportere for Nørrebro, det er stensikkert. Ja, mine kolleger her på Nyhederne har naturligvis igen i dag prøvet at få et interview med nogle af de unge i området ved Blågårds Plads i København, men ingen af dem, vi spurgte, havde lyst til at tale med TV2 Nyhederne.